Jeg hedder Jens Rahbek. Jeg er japansk uddannet kok i Tokyo. Var medstifter af Stiksen Sushi. Sidenhen har jeg beskæftiget mig med det japanske køkken. Grunden til, at jeg er med i ChefMe, det er mange ting. Det er i høj grad tilgængeligheden ved, at man ved et klik kan få en restaurationsoplevelse hjem i sit eget køkken og få lavet maden der. Når jeg handler ind til et ChefMe middagsselskab, så går jeg meget op i, at råvarerne skal være i orden. Derfor handler jeg faktisk kun ind i specialbutikker. Den tillid, jeg får ved at handle hos dem, er også en tillid, jeg kan give videre til gæsten. Det er meget vigtigt for mig at gå ud og mærke varen og se på varen, frem for at bare at få det leveret. Og når man så har fundet produkterne, så tager jeg så hjem med alle produkterne til kunden og går i gang med at lave maden der. Selve det der med at komme hjem til private folk i deres køkkener er også et tillidsspørgsmål. Jeg kommer ud til køkkenet og laver den mad, men også samtidig med, så er folk også velkommen til at kigge mig over skulderen. Og det er jo det fremragende ved ChefMe, at der er noget i det for begge parter. Jeg som kok får en del ud af det også ved at kunne se middagsselskabet nyde det, jeg har lavet. Og det, som gæsten får ud af, det er, at man får en restaurationsoplevelse i sit hjem, hvor man fjerner de der mure, der ofte er en restaurant, hvor der er en tjener og manager og en pantry, hvor man ikke kan komme igennem og ud i køkkenet. Her er der åbent, der er en dialog, og det er den følelse, middagsselskabet i ChefMe kan opleve.